Bagpartsvendingen er en samlende øvelse, hvor hesten runder sig omkring rytterens indvendige skænkel. Rytteren lægger vægten til indvendig side, og hesten træder omkring det indvendige bagben. Hesten, når man laver bagpartsvendingen, skal jo være i stand til at flytte sig for skænken. Det vil sige, at den skal forstå at vige for skænken, og den skal forstå at gå frem for skænken. Den udføres som udgangspunkt som en versadeøvelse, og det kan være en god idé, ligesom Andreas gør her, at man starter op med at ride lidt versad og flytter hesten rundt i forparten. Igen, det her det er en ung hest, som er ved at lære det, og der vil man opleve, at den træder en anelse til side i vendingen. Og det gør den igen for at passe lidt på sig selv.